Ja, jeg er nu klar til at gøre klar til CNC-fræsning. Vi var herovre i model i den her fane, det vil sige, at vi har modelleret eller lavet tegningen, hvor CNC-fræsning skal tage udgangspunkt i. Og det er jeg sådan set færdig med. Har man brug for at lave om på tegningen, så kan man altid hoppe tilbage her i Model. Men det vi skal ned i, det er altså det, der hedder CAM. Computer Aided Manufacturing, som kan bruges til, ja, altså blandt andet CNC-fræsning i metal og så videre. Og det jeg gør det i nu her, det er det, som min Carvi CNC-fræser kan arbejde i, og har meget nemt ved at arbejde i. Det er et stykke MDF-træ. Det er nemt at have med at gøre. Det, der skal til, når man første gang går i gang med, eller hver gang man går i gang med et nyt projekt i CAM, det er, at vi skal lave et setup. Og setup, den trykker man på her. Altså der er forskellige ting at vælge herinde, men det vi går efter, det er det, der hedder New Setup. Og så kommer der ligesom en folder, en mappe her, vi skal arbejde i. Det starter ud med et forslag til, at vi har et stykke, forestiller sig et stykke træ, altså et stok, som er 1 mm højere og bredere på alle leder end det vi skal ende med. Og det kan være rigtig fint, men jeg har ikke rigtig et værktøj til min CNC-fræser, der kan hurtigt lave en overflade, så derfor så tænker jeg, at vi bevarer overfladen på træet, jeg har lagt i. Så derfor skal jeg ind og definere en anden højde på det her. Så det første jeg gør, det er selvfølgelig her ind under stok. Og her har den altså valgt som standard relative size box, som er det her med 1 mm bredere og længere, eller til hver side. Det jeg gerne vil i stedet for, det er, at jeg går ind og vælger at lave en fixed size box, og det gør jeg på en bestemt måde, fordi den CNC-fræser jeg har, der er nødt til, der er sådan et hjørne, der er gjort fast, eller træet man spænder fast, det spænder man fast med sådan en klamme nede i hjørnet, og derfor er jeg nødt til at sikre mig, at det jeg skal skære ud, at det ligger et stykke inde på træet. Så det jeg tænker jeg lige gør nu her, det er, at jeg lægger 20 mm til min mål. Bredden her, det er jo det, som jeg vil kalde længden på min, det er bredde og dybde og højde her. Så min bredde, det er 63 mm plus 20 mm, så jeg skriver 83 her. Det er ikke i forhold til center, men hvis jeg nu tager den her, så skruer ned, så kan I se, så går den faktisk, nu siger jeg 0 her. Offset from right plus siden. Så vi har noget ekstra træ herhen i den her ende. Lige præcis 20 mm ekstra. Det er meget godt i forhold til det, jeg skal gøre. Så skal jeg have en på den anden led, der er den 40 mm plus de 20 der. Så jeg skriver 60 og gør igen det her med offset from backside, tror jeg det må være, ja, sådan. 0 offset der. Så nu har jeg faktisk fået lavet noget ekstra træ herude, så jeg har noget at skære af, når det nu er der, CNC-fræseren ikke tillader mig at arbejde herude i det her område. Og det er sådan set fint nok. Inden jeg trykker OK her, så skal jeg lige, man kan se, det her, det er det, som CNC-fræseren vil opfatte som udgangspunktet for sit, altså der hvor, ja, dens koordinatsystem, det er der hvor det har 0,0,0. Og det skal vi lige have ændret på, fordi det der i hvert fald er vigtigt, det er, at man har valgt, mange gange så er det nemmest med CNC-fræser, at man vælger et punkt på overfladen. Og særligt for lige præcis den her CNC-fræser, der er det simpelthen vigtigt, at man tager det hjørne, der sidder herovre.
fordi min CNC-fræser, den homer simpelthen ligesom en 3D-printer. Den kører ud og finder et endstop herude ved X0 og Y0, og så kører den ellers ned og mærker overfladen på det her, og det kan den simpelthen gøre super præcist. Så der var for øvrigt lige noget, jeg ikke fik lavet. Hvis vi kigger ind fra siden her, så kan I se, at højden, den er altså også forkert. Så det skal der lige gøres noget ved. Så derfor er jeg ind i stok igen. Men jeg fik ændret på mit, mit origin, det sidder hernede i hjørnet. Stok skal vi lige ændre også, sådan at højden svarer til det træ, jeg faktisk har lagt i fræseren. Det er 6 mm højt. I center, det er sådan set fint nok. Så ser vi ind fra siden her, så kan man se, at origins, eller den ligger herovre i hjørnet i siden. Det gør den, og det er lige i overfladen af det stykke træ, vi skal arbejde med. Det var det første, der skulle gøres, og jeg trykker OK her, så har vi lavet et setup. Det, der så skal arbejdes med, det er at forskellige måder at lave toolpath. Og jeg holder mig i første omgang til de her. Der er nogle rigtig spændende nogle herinde, som man faktisk kan bruge til mange ting. Men det, der lige er fælles, som jeg har fundet ud af, det der er fælles for mange af de her, det er, at man er nødt til at have et fræsejern, som ikke er fuldstændig flad i bunden, men har lidt enten er den afrundet, som det der hedder ballhead, eller også er den meget, altså lige ude i yderhjørnerne for neden er den afrundet en lille smule, det hedder en bullhead. De kan arbejde med mange af de her spændende ting, som ligger under 3D-funktioner. Og så er der nogle virkelig smarte funktioner inde i det. Men fordi jeg har det type fræsejern, jeg har, som er fuldstændig flade, helt ud til kanten, altså virkelig 90 graders kanter på, så er jeg nødt til at holde mig til de her. Ja, det er muligt, at jeg kunne snyde programmet, det kunne jeg sikkert godt, men nu holder jeg mig til de her. Den første, jeg vil lave, det er det, der hedder 2D Adaptive Clearing. Og det trykker jeg på her. Og allerførst, så vil jeg godt lige vælge, hvad det er for et tool, jeg vil bruge. Jeg trykker her, Select. Og så kommer der en hel masse frem. Mange gange så ser det sådan her ud, lige når man starter. Og der ligger en hel masse standard ting herinde under. Jeg har været nødt til at definere mine egne, og det kan man altså gå ind og gøre, og så ligger de hernede i Local og Library. Og så her kan man for øvrigt se forskellen på en bull end og flat her. Og det jeg har fundet ud af, at jeg er nødt til at gøre for at fræse den her ud, det er, jeg kan godt starte med det brede jern, jeg har, som altså fræser 3,17 mm væk per gang. Men problemet bliver, at når den sådan skal forsøge at komme ind i hjørnerne, så bliver det for stor afrunding. Så derfor har jeg egentlig besluttet mig for, at alt hvad jeg har lavet på den her, for at det går så hurtigt som muligt, eller at jeg ikke skal skifte undervejs, kan man sige, så beholder jeg, altså benytter mig simpelthen af den, der er halv bredde af den. 1,58 mm er dens diameter. Det er et ret tyndt fræsejern, men det fungerer godt, og særligt godt sammen med sådan en MDF-plade. Så nu er det valgt, og der er nogle standardindstillinger, som jeg har lagt ind, da jeg tegnede eller lavede det der værktøj herinde. Og hvor mange af dem der passer, det ved jeg ikke helt, men altså det passer nogenlunde med de ting, jeg har kunne finde over i mit program, der normalt styrer min fræser. Så jeg lader dem stå sådan her. Så skal vi over og vælge noget geometry, og det jeg egentlig er ude efter, det er, at alle de her, der skal 2 mm ned, dem tager jeg og vælger i første omgang. Og det jeg har fundet ud af, det er det nemmeste frem for, altså man kan godt vælge flere forskellige ting her, men jeg synes det nemmeste måde at gøre det på, det er simpelthen at vælge hele overfladen af det jeg gerne vil have fræst væk. Jeg trykker der,
og så går jeg ind i den retning, som jeg gerne vil have, at fræseren også bevæger sig i. Hvis jeg laver sådan et eller andet, at starter herover, så hopper derover, og så hvis jeg gør det sådan lige lidt tilfældig orden, så bliver det altså faktisk i den rækkefølge også, at fræsejernet laver sin toolpath, eller hvad hedder det, programmet laver sin toolpath. Og det kan man lige så godt gøre sådan lige lidt fornuftigt i første omgang. Godt, det var det første, jeg har valgt, Geometry, som jeg gerne vil have lavet det her Adaptive Clearing af. Højder, det kan man, der kan man godt ændre på nogle ting. Altså det er noget med, hvor meget værktøj skal løftes imellem de forskellige ting og sådan noget. Og der må man bare lige skrue det lidt ned, så der er ingen grund til at løfte så højt per gang. Så vi holder os lige til det her. Det kunne sagtens sættes meget længere ned, det er der ikke. Men nu holder jeg lige med 3 mm. Det skal nok gå hurtigt nok det her. Så trykker jeg ind på Parses. Jeg skal lige sikre mig nogle forskellige ting. Hvis nu, altså nu ved jeg, at der er 2 mm ned her, og det kan det her jern og fræserjernet sammen med, at det er i MDF-plade, kan fint klare at køre helt ned i altså 2 mm, og så vil jeg ellers gå i gang med at fjerne noget. Hvis man havde senere, når jeg gerne vil have den skåret ud, så tror jeg nok, at sådan lige umiddelbart, så ville det være for meget at bare køre ned i bund med 6 mm i dybden. Så vil jeg hellere lige dele den op, i hvert fald i 2 eller 3 fræsninger rundt om, inden vi går til bunden. Det kan man altså ændre på herinde i det, der hedder Parses. Så vælger man Multiple Depth. Det er ikke det, jeg vil her, men jeg skal lige sikre mig, og jeg kan se, at den står på Stock to Leave. Det er fordi, ja, det betyder, at egentlig så er den indstillet standard til, at den ikke kører helt ned i bund. Den efterlader 0,5 mm, både til siderne og nede i bunden her. Og det gør den, fordi som standard, så den her metode, vi har valgt, der hedder 2D Adaptive Clearing, det egentlig er meningen, det bare er en hurtig funktion, og så bagefter så kører man et pass, hvor den gør det fint. Altså den ligesom pusher det flot op. Det har jeg ikke tænkt mig. Det her, det skal bare gå hurtigt, så der er ikke noget med Stock to Leave, den væk med den. Og så skal vi lige se her, om der var en sidste ting, jeg lige skal. Jo, den her kunne man godt lige vælge at slå til. Sådan der. Så trykker jeg jeg trykker OK, og så det der så sker, det er, at den dukker op herovre under Setup. Mit nye toolpath, og vi holder lige øje med, om det lykkes på en ordentlig måde at få lavet de her toolpath. Det ser ganske fornuftigt ud. Yes. Det var den første. Jeg kører lige en simulation af det til sidst, men lad os bare lige fortsætte her. Nu har vi fået lavet den der. Det næste jeg så vil gerne lave, det er, at jeg gerne vil bore hullerne ud. Så jeg laver en borer. Og igen så er det med det tynde jern. Jeg tror det hedder 16. del tomme, det her jern. Nu er det hullerne, jeg er ude efter, og det vil sige, at jeg går herover i Geometry, og der er ikke valgt noget endnu, men det gør man simpelthen bare ved lige at trykke på indersiden her af det hul, man gerne vil have lavet. Sådan der. Og der er heller ikke noget med højder, de skal simpelthen bores ud. Der er heller ikke noget med parse, vi skal bare lige sikre os, at den ikke tror, der skal efterlades noget. Det er der ikke her. Så, altså det er den her, der hedder Stock to Leave. Så jeg trykker OK til den. Og det sidste jeg så vil gøre, det er, at jeg gerne vil have skåret hele den her ud af det stykke træ, som vi har fortalt, at vi har tænkt os at lægge i. Så, den sidste ting, det bliver altså her, det er det, der hedder 2D Contour. Og det jeg gør, det er, at jeg trykker på, trykker på dens omrids, og
med det samme tool har jeg valgt. Den ligger heroppe. Det fortsætter den med, så jeg ikke skal lave skift. Og så er det lige inde under heights. Det er ikke under heights, det er herovre under passes, men lige så godt måske lige ja, det ved jeg ikke, om jeg skruer den her ned. Der er ingen grund til, at den er særlig høj. Men under passes, som det er nu, så vil den køre helt i bund, og så vil den ellers ja, så vil den køre ned i en dybde af 6 mm hele vejen rundt her. Og det tror jeg nok lige er, altså i hvert fald med den fart, jeg sådan har, den hastighed, hjernen skal køre, så vil det måske være ja, lidt for meget at gøre. Det er i hvert fald ikke sådan, at programmet opfører sig, hvis man, eller styringen af CNC-fræseren opfører sig, hvis man tager sådan den meget nemme metode til det. Så er det noget, man lige at køre ned 2 mm eller sådan noget. Så det jeg prøver nu, det er at gå ind i passes, og det var jeg allerede, og vælge den her, der hedder multiple depth. Og her vælger jeg så, at den må godt gå 2 mm ned ad gangen. Og det er vist rigtig fint. Ja. Og vælger OK, og så skal den lige have beregnet her. Så kan vi se, nu har den lagt ind 3 dybder, den arbejder i. Der var en ting, jeg glemte at få lavet, og det kunne jeg se, da jeg så den her nu. Det er, det der jo sker, det er, når den bliver fræst ud her, på et tidspunkt, når den næsten er helt fræst ud, for eksempel, hvis den starter her, og det gør den jo så, når den så har kørt 2 runder helt, og begynder på den 3. runde, når den så kommer om et sted som her, altså, så hænger det kun fast i en lille bitte smule træ her i sådan noget MDF-plade, og det kunne godt betyde, at den sådan ville rykke sig løs på en grim måde. Og det man så kan gøre, det er, at man kan bede programmet om at lægge sådan nogle tapper ind, sådan at der simpelthen er nogle tapper hele vejen rundt på figuren, der holder den på plads. Så jeg tager lige og går ind i min kontur igen her, og dobbeltklikker, og så kommer der et symbol for, at der er noget, der er galt. Men det er fint, og det er bare fordi, jeg er gået ind og edit i den her. Og det, der skal ændres på, det er her under Geometry, skal jeg vælge den og slå til, der hedder Tabs her. Og nu kan man faktisk se, at der er blevet tegnet af programmet, tegnet nogle små tapper her. Og det her, det kunne være fint, hvis det var noget metal eller et eller andet, man skar ud. Men jeg synes nu, jeg tror nu nok, hvis jeg skal bestemme her, og det skal jeg, så i en MDF-plade vil jeg gerne have, at tapperne minimum er 4 mm bredde, og de faktisk er 2 mm høje, så det virkelig, altså, så det holder fast. Men til gengæld vil jeg ikke have nær så mange. Jeg vil bare lige have en for hver ende og klippe af. Og må ikke, hvis jeg siger, der skal være i hvert fald 30 mm imellem, så bliver det faktisk det her med en for hver ende. Så det er det, jeg er ude efter, og trykker OK nu. Og så beregner den lige igen en ny kontur, og der kan vi se, den kører 2 runder helt, og så når den går i gang med sin 3., så løfter den lige et lille stykke op hver gang for at lave en tab. Inden man nu sender det her til CNC-fræseren, så kan det være en rigtig god idé, at man lige tjekker med en simulation, tjekker, at den opfører sig sådan, som man faktisk forventer, at den skal gøre. Og det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne op her i start, vi vil have alle 3 valgt ud. Jeg tager faktisk lige og lukker igen her. Så hopper jeg herop, og prøver igen sådan der. Så er jeg sikker på, at den kører i den rækkefølge, det starter her. Så vi kan se på en tegning. Jeg har slået den her, det der hedder stock. Altså her har vi sådan, kan man sige, den rå tegning, hvor man så kan se, at den bevæger sig her. Slår jeg stock til, så er det ligesom om, at den tegner for os, hvordan det ser ud. At vi starter med at have en flad træstykke, og at ja, nu
kan jeg bare prøve at trykke her på start simulation, så kan vi se, hvordan den bevæger sig. Og altså viser, at den fjerner noget træ der på siderne. Nu er det jo sådan med sådan et fræsejern, det har jo, altså det er jo afrundet, så det vil sige, her for enderne af de her, selvom de på tegningen er fuldstændig vinkelret i hjørnerne, så kan den altså ikke nå længere ind end det, som så er radius af jernet her. Og det har jeg så accepteret, at det, sådan må det være. Og det er fint nok i forhold til det redskab, jeg skal lave. Så fungerer det fint. Her går den jo ud og starter faktisk altså uden for modellen, og det er helt fint. Den skal bare lige ned i dybde, og så begynder den ellers at fræse det her ud. Vi skærer det jo væk bag eller efterfølgende. Nu kommer så boringerne, og det er jo altså ikke et almindeligt bor, men det er et fræsejern, vi bruger til det, og det er fint til det her. Så kører den første runde, afrunder de der, og det kan den sagtens, når det er ydre. Der vil den også sagtens kunne lave en 90 graders vinkel. Og så kører den så lige sidste runde, og vi lægger mærke til, at der bliver der skulle gerne blive en tap hernede på siden af den. Det kan vi så ikke se, og det er selvfølgelig fordi, at jeg egentlig har bedt den om at køre helt til siden, men hernede kan vi godt se det, at den har lavet en tap på her. Det kan man også se herhen i den her ende. Her er lavet en tab. Og grunden til, at vi ikke kan se det her, det er jo fordi, den måde, jeg har defineret stok på, sagde jeg, men der er ikke noget træ herude. Det jeg jo til gengæld har tænkt mig at gøre, det er, at det ikke er præcis 83 mm på den ene led og 60 mm på den anden led. Det stykke træ, jeg smider i. Det er større. Det er, ja, der er simpelthen noget mere bredde og længde på. Så derfor så ved jeg, at den kan sagtens lave de tapper herude i det her. Og ellers så vil det nok også nok gå. Men sådan er det valgt. Så close på den. Der er ikke nogen udråbstegn ud, for de her, de er som de skal være. Og det sidste jeg så gør, inden jeg går over og sætter maskinen i gang, det er, at jeg højreklikker her og vælger det, der hedder Post Process. Findes også heroppe. Sådan der. Og ved at gøre det heroppe som det øverste, eller man sige her, ja, så vælger jeg, at det hele den ligger sammen i den samme G-code. Og det er også meningen at gøre det, fordi jeg vil gerne have, at den, når det nu er det samme jern, der kører hele vejen, så skal den bare blive færdig, så skal jeg ikke til at load 3 forskellige filer. Og ja, lad os lige få det lagt ind i en mappe, som jeg gerne vil have her. Nuts and bolts, boats. Det er vist fint. Alle ting, ja, der er ikke så meget at ændre på. Jeg skal bare lige sikre mig, hvor det er, jeg lægger det hen. Trykker den her og vælger video nuts bolts. Sådan. Og jeg trykker gem, og så kommer der lige et vindue frem her, som man så kan tjekke igennem, hvis man rigtig gerne vil ind og kigge på de her G-koder. Ja, sådan fungerer det. Jeg lukker den, og så er jeg sådan set færdig her. Og det betyder også, at den her del af videoen lukker jeg ned, og så næste video, der går jeg så lige over og viser, hvad jeg gør i fræser styringsprogrammet. Så det ender med, at vi får den figur, vi er ude efter, som altså er den her, vi kan se på fotoet. Tak for nu.